Det er nu blevet en tirsdag, den 28. maj 2019, og jeg sidder her med en film, der blev optaget lørdag den 25. maj. Den omhandler fire klubber 2. division 500cc på Grønlys Speedway Arena. Det er Esbjerg Rød, Holsted Blå, Vojens Hvid og Fjeldsted Gul. De skal ud og køre 20 heat, og dem har jeg filmet i lørdags. Og nu kan I se tirsdag, der er jeg først nået til vejs ende i det, jeg havde i forvejen. Og foran mig, der ligger der tre PV-heat fra urbanen om søndagen. Og sådan en film som den her, den tager cirkus omkring 7 timer at lave. Plus den tid, det tager at lave den ude på banen. Så det bliver et tidsforbrug i omegnen af 9 timer. Inden jeg er færdig med sådan en film, og den ligger på YouTube og Facebook. Det er vilkårene, når man er hoppefotograf. Rød, Ole Knudsen, blå, Rasmus Højmark, hvid, Andreas Medegaard, gul, Claus Kleinsberg, hit nummer 1. Vi har med vilje undladt jeres mellemnavn af nemhedshensyn. Det håber jeg, I kan bære over med. Men det er, som det kan ses, Rasmus Højmark på førstepladsen. Gul, Claus Kleinsberg på andenpladsen. 3, Ole Knudsen i rød på tredjepladsen, og hvid Andreas Medegaard på fjerdepladsen. Og der er jo en gevaldig hastighedsforskel på det her heat, og der har jeg så det tilbagevendende problem. Skal jeg holde på forenden som her, eller skal jeg holde på bagenden? Jeg prøver at fordele det således, at alle deltagende kører får lejlighed til at se sig selv, men det er lidt problematisk, når der er så stor en forskel i kørehastigheden som den, der er her. Men det er stadigvæk, som det kan ses, Rasmus Højmark, der kommer i mål her, som sikker vinder af heat nummer 1. Og så kommer Ole Knudsen i rød og hvid Andreas Medegaard ind her på 3. og 4. pladsen. Heat nummer 2. Rød Jimmy Sørensen, blå Henrik Lorentzen, hvid Mikkel Kloster og gul Jussi Akoyen. Og jeg skal da lige love for, at Henrik Lorentzen, han har fået slået et ordentligt hul. Jeg har sådan en lille joke kørende med Emil Engstrøm, der jo også er fynbo, ligesom Henrik Lorentzen. Og der driller jeg nogle gange Emil Engstrøm og siger til ham, hvad er det for noget fynsk metanol, du kører i, eller kører med på tanken? Fordi du kører det som raket nogle gange. Men han griner bare, han vil ikke røbe, hvad det er for noget metanol, han kører på. Det er måske sådan noget, Henrik Lorentzen, han også har fået fingre i. Han kan aldrig vide derovre fra det lattermilde land. Nå, men det er stadigvæk, som det kan ses, Henrik Lorentzen på førstepladsen. 2. plads, Jussi Akoyen i gul. 3. plads, Mikkel Kloster. Og rød, Jimmy Sørensen. På 4. pladsen. Og det bliver den stilling, der er gældende, for så vidt angår heat nummer 2. Fin heat sejr til Henrik Lorentzen. Og så skal vi lige have rød, Jimmy Sørensen i mål. Heat nummer 3. Rød, Mikkel Nielsen. Blå Patrick Bæk, hvid Maximilian Filis og gul Mika Meria. Og der er det gul Mika Meria, der har indtaget førstepladsen. Blå Patrick Bæk på andenpladsen. Tredje plads, rød Mikkel Nielsen. Og fjerde plads, hvid Maximilian Filis. Men Mika Meria i gul, han ligger her på en fin førsteplads. Men det er jo så spørgsmålet, om Patrick Bæk, han er tilfreds med den placering på en anden plads, eller han vil forsøge på at ændre på det. Det ser ikke ud til at være tilfældet. Det blev derfor en sikker heatsejr til gul. Mika Meria, anden plads Patrick Bæk, tredje plads Mikkel Nielsen og hvid Maximilian Finis på fjerdepladsen. Heat nummer 4. Rød Magnus Jensen. Blå Andreas Hvid. Hvid Sune Juster. Og gul Johannes Andersen. Der sker det, at Johannes Andersen udgår af heatet. Vi har ikke nogen information om, hvad årsagen er. Men det kunne jo være en teknisk defekt, der er til grund for det. Det sker her. Men det er stadigvæk, som det kan ses, Sune Juster, der har lagt an til et angreb herover for rød Magnus Jensen. Og det ser jo i hvert fald bestemt ud til,
at med den ildhus, som Sune Juster han udstråler, der vil han erobre den førsteplads. Og se der. Der har han lavet en utrolig flot overhaling, og den kan jeg ikke engang vise, fordi jeg har mit kamera rettet imod ham, der kører på tredjepladsen. Men det blev en flot hissejr her til Sune Juster, andenplads Magnus Jensen og blå Andreas Hvid på tredjepladsen. Heat nummer 5. Rød Ole Knudsen, blå Henrik Lorentzen, hvid Maximilian Finis og gul Johannes Andersen. Og der er det igen Henrik Lorentzen, der har indtaget førstepladsen. Andenplads Maximilian Finis og tredjeplads Johannes Andersen og fjerdeplads Ole Knudsen. Jeg havde lige lejlighed til at veksle et par ord med Henrik Lorentzens far omkring forholdene på Munkebo. Jeg mødte Jan O. Petersen i sidste uge, og han fortalte mig, at det gik planmæssigt derovre. De havde fået kommunens støtte, så der sandsynligvis bliver noget ud af en genetablering af Munkebo Bitvejstadion. Og det kunne jo så betyde, at vi også får et hold fra Munkebo, der kan køre med i Metals Bitvej League-afdelingen. Og det vil jo hjælpe noget på alle de mange kører, der er blevet til års, fordi vi kun har 6 klubber, der i dag kører Metals Bitvej League. Så vi har jo lov til at håbe, at Munkebo igen kommer på banen. Sikker hit sig her til hvid Henrik Lorentzen. Heat nummer 6. Rød Jimmy Sørensen, blå Rasmus Højmark, hvid Sune Juster og gul Mika Merja. Og på samme måde er det jo med Vojens, der går også en gevaldig snak om, at Vojens de også melder sig under Metal Speedway League-fanene. Og skulle det være tilfældet, så får vi jo igen 7 klubber, der kører Speedway League, eller Metal Speedway League i Danmark. Holstebro er det jo mere tvivlsomt med. De stoppede jo med at køre her ved starten af 2019. Og det er jo ikke godt at vide, om de nogensinde får samlet kræfterne til igen at komme. Og så var vi jo helt op og havde 8 klubber, der kørte Metal Speedway League. Men det er måske at sætte barren lidt for højt. Jeg ved det ikke, men man kunne jo ønske det. Om ikke af andre grunde, så fordi det gav noget mere konkurrence imellem de enkelte klubber. Men det er stadigvæk her heat nummer 6. Hvid Sune Juster, blå Rasmus Højmark, gul Mika Merja og rød Jimmy Sørensen. Og det blev en fin heatsejr til Sune Juster. Og så har vi her heat nummer 7. Rød Mikkel Nielsen, blå Andreas Hvid, hvid Andreas Medegaard og gul Josia Køjen. Og der er det blå Andreas Hvid, der har indtaget førstepladsen. Og så er det gul Josia Køjen på andenpladsen, og rød Mikkel Nielsen på tredjepladsen, og hvid Andreas Medegaard på fjerdepladsen. Men indtil videre, der er det blå Andreas Hvid, der har sat sig tungt og effektivt på førstepladsen. Og den tvivler jeg meget på, han giver slip på. Og så kommer her Andreas Hvid i mål, som sikker vinder af heat nummer 7. Andenplads Josia Køjn, tredjeplads Mikkel Nielsen og fjerdeplads Andreas Medegaard. Heat nummer 8. Rød Magnus Jensen, blå Patrick Bæk, hvid Mikkel Kloster og gul Claus Kleinsberg. Og der sker det, at Magnus Jensen udgår af heatet. Igen har vi ikke nogen information om, hvad årsagen er, men jeg skønner, det kunne være en eller anden teknisk defekt. Og det er så i blå Patrick Bæk, der ligger på førstepladsen, og gul Claus Kleinsberg på andenpladsen, og hvid Mikkel Kloster på tredjepladsen. Men jeg kunne se i rød Magnus Jensen, han holdt derovre på grønsværen. Og det er stadigvæk Patrick Bæk, der har anbragt sig på førstepladsen. Og den er lige ved at smutte fra ham her, i det Claus Kleinsberg forsøgte
at køre forbi ham lige på målstregen, men det lykkedes ikke. Heat nummer 9. Rød Ole Knudsen, blå Patrick Bæk, hvid Sune Juster og gul Joshi Akoyen. Og der ligger blå Patrick Bæk forrest på det her tidspunkt. Og så kommer Sune Juster der bagfra, som en anden tsunami. Prøv lige at se der. Det er det, jeg kalder for rigtig flot speedway. Sikke en overhaling, Sune Juster, han er i gang med der. Og jeg kan godt sige, at der bliver vreden i håndtaget for Patrick Bæk side af alt det, han kan. Det er 100% sikkert, at den har været fuldkommen i bund, det stakkels gashåndtag. Men Sune Juster, han er ubarmhjertig. Han overhalet og kommer derved på førstepladsen. Og så skubber han Patrick Bæk ned på andenpladsen og tredjepladsen. Den ligger i gul, Joshi Akoyen på, og fjerdeplads Ole Knudsen i rød. Og det blev således en fin heatsejr til Sune Juster. Andenplads Patrick Bæk, tredjeplads Joshi Akoyen og Ole Knudsen i rød på fjerdepladsen. Heat nummer 10. Rød Jimmy Sørensen, blå Andreas Hvid, hvid Maximilian Finis og gul Claus Kreinsberg. Og der er det Claus Kreinsberg, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger i blå Andreas Hvid på andenpladsen. Og Maximilian Finis på tredjepladsen og rød Jimmy Sørensen på fjerdepladsen. Nej, for lige at komme tilbage til det med Metal Speedway League-afdelingen. Da vi kun har 6 klubber, der i dag kører aktivt i Metal Speedway League-afdelingen, så er der en del kører, der er blevet i overskud. Altså blandt andet er der nogle B-kører og sikkert også C-kører, der har problemer med at finde beskæftigelse, fordi der er jo altså kun plads til et bestemt antal, og der er også bestemte regler for, hvor mange af de forskellige kategorier kører, man må have med i sådan en Metal Speedway League afdeling. Så det er lidt svært for de unge speedway-kører at finde beskæftigelse her i Danmark, for så vidt angår Metal Speedway League. Heat nummer 11, men førstepladsen i heat nummer 10, den gik til Claus Kleinberg. Heat nummer 11, rød Mikkel Nielsen, blå Rasmus Højmark, hvid Mikkel Kloster og gul Johannes Andersen. Og der er det blå Rasmus Højmark her i heat nummer 11, der har indtaget førstepladsen, og så er det hvid Mikkel Kloster på andenpladsen, og tredjepladsen Mikkel Nielsen i rød, og fjerdeplads Johannes Andersen. Og jeg har under samtale med nogle af de unge speedway-kører, der kører i udlandet. Der er nogen, der kører i England, og nogen, de kører i Sverige, og andre kører i Polen. Og det er jo en enorm rejseaktivitet, der skjuler sig bag det job at køre speedway i udlandet. Fordi de rejser jo altså næsten ustandsligt frem og tilbage imellem England, Polen og Sverige osv., og så kører deres værktøj og cykler på landeveje, de flyver ofte kørende. Så det er bestemt noget af rejseaktivitet, der kendetegner det job. Det blev her i heat nummer 11 en sikker heatsejr til Rasmus Højmark. Heat nummer 12, rød Magnus Jensen, blå Henrik Lorentzen, hvid Andreas Medegaard og gul Mika Meria. Og der er det igen Henrik Lorentzen, der med sikker hånd har indtaget førstepladsen. Og han udstråler altså en enorm autoritet og ildhu. Og han forekommer utrolig stabil i hans kørestil. Og det afspejler også hans placeringer. Og så på andenpladsen, rød Magnus Jensen og gul Mika Meria på tredjepladsen og hvid Andreas Smedegaard på fjerdepladsen. Og så ved jeg ikke lige, hvad det er, Henrik Lorentzen, han fejrer, men der flyver et eller andet bag ham. Jeg ved ikke, om det er et stykke for startsnoren. Det havde det jo næppe været, fordi så var heatet sandsynligvis blevet stoppet. Men måske fejrer han et eller andet, jeg ved det ikke. Men det spiller jo også en mindre rolle. Men det er blevet en sikker heatsejr her i heat nummer 12 til Henrik Lorentzen. Andenplads Magnus Jensen, tredjeplads Mika Meria og fjerdeplads Andreas Medegaard. Heat nummer 13, rød Jimmy Sørensen, blå Patrick Bæk,
hvid Andreas Smedegaard, gul Johannes Andersen. Og det er Patrick Bæk, der her i blå har indtaget førstepladsen. Så kommer Jimmy Sørensen i rød på andenpladsen, og tredjeplads Lyske eller Johannes Andersen i gul og hvid Andreas Smedegaard. Men det er rød, eller undskyld, det er blå Patrick Bæk, der har fået slået et gevaldigt hul. Han skal lige lov for der hastighed på hans maskine her. Han har måske været inde og foretage visse korrektioner med hensyn til setup'et. Det kunne det tyde på, for jeg skal sande dig lige lov for, at han har fået skub i den der speedway-maskine. Det ser godt ud, det der, Patrick. Sikke et hul, han har fået slået. Det var dog enormt. Og han kan her køre i mål om et øjeblik. En tredjedel banelængde foran de andre. Andenpladsen den går til Jimmy Sørensen, tredjepladsen til Johannes Andersen og fjerdeplads Andreas Smedegaard. Heat nummer 14. Rød Ole Knudsen, blå Andreas Hvid, hvid Mikkel Kloster og gul Miki Merja. Og der er de hvid. Mikkel Kloster, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger på andenpladsen. Blå, Andreas Hvid, og tredjepladsen Miki Merja, og fjerdeplads Ole Knudsen. Og det er stadigvæk Hvid Mikkel Kloster, der bliver hitvinder her. Og andenpladsen den går til blå Andreas Hvid, tredjeplads Miki Merja i gul, og fjerdeplads rød Ole Knudsen. Således endte heat nummer 14. Heat nummer 15. Rød Mikkel Nielsen. Blå Henrik Lorentzen. Hvid Sune Juster. Og gul Claus Kleinsberg. Der sker desværre det for Sune Juster. Han når ikke at overholde 2-minutters-reglen. Og så bliver man udelukket. Det så ud som om, at den første maskine, han havde inde på banen, den ikke rigtig ville køre. Og så fik han fat i en reservemaskine, men den ville heller ikke rigtig fungere, som den skulle. Og derfor nåede Sune Juster simpelthen ikke at komme på banen inden for de 2 minutter frist, der var afsat. Det var lidt synd. Men det er stadigvæk her, Henrik Lorentzen, der igen har indtaget førstepladsen. Og jeg må bestemt sige til Henrik Lorentzens ros, han kører utrolig stabil. Han er meget svær at både indhente, men også at overhale. Og det blev der igen en fin, sikker hitsejr til Henrik Lorentzen. Andenplads Claus Kleinsberg og rød Mikkel Nielsen på tredjepladsen. Hit nummer 16. Rød Magnus Jensen, blå Rasmus Højmark, hvid Maximilian Finis og gul Josia Køjen. Og der er det rød Magnus Jensen, der har indtaget førstepladsen. Og så ligger Rasmus Højmark i blå på andenpladsen. Tredjepladsen i gul Josia Køjen. Og hvid Maximilian Finis på fjerdepladsen. Men det er Rasmus Jensen, der her har indtaget førstepladsen. Og der er også en gevaldig spredning på feltet i det her heat imellem den forreste kører og så den bagerste. Og det er jo det, der opstår, hvis der er en kører hastighedsforskel på de enkelte kører, så opstår det hurtigt den forskel. Og det er på her en sikker heatsejr til rød Magnus Jensen, anden plads, Rasmus Højmark, hvid Maximilian Finis på fjerde plads og gul Josia Køjen på tredje plads. Heat nummer 17. Rød Ole Knudsen, blå Andreas Hvid, hvid Andreas Medegaard og gul Johannes Andersen. Og der er det blå Andreas Hvid, der har indtaget førstepladsen. Så ligger i gul Johannes Andersen på andenpladsen og tredjepladsen. Ole Knudsen i rød og
Mid Andreas Midegaard på 4. pladsen. Men der har Andreas Hvid altså også fået slået et enormt hul, altså. Og der sker nogle gange det, at de enkelte kører, de justerer op og ned på deres maskiner, og det kan jo så ændre kørehastigheden i positiv eller i negativ retning. Men det blev en sikker hitsejr til Andreas Hvid, anden plads Johannes Andersen, tredje plads Ole Knudsen og Hvid Andreas Medegaard. Hit nummer 18. Rød Jimmy Sørensen, blå Patrick Bæk, hvid Mika Meria. Der er kun tre kører på banen, og vi har ikke nogen information om, hvad der er skyld i det. Men det er blå Patrick Bæk, der er indtaget førstepladsen. Og så ligger gul Mika Meria på andenpladsen, og rød Jimmy Sørensen på tredjepladsen. Der er jo indtil flere parametre, som speedway-kørende kan justere på, for så vidt angår deres maskiner. Og de har nogen af dem en lille sort bog, hvor de skriver deres justeringer, altså deres setup ned fra de enkelte baner, og når de så kommer ud på for eksempel her Grandly Speedway-arena, så tager de den her lille bog op og kigger, hvordan havde jeg min cykel sat op sidste gang, jeg kørte her, og så prøver man på at bruge den samme formel. Det er ikke sikkert, den virker, men så justerer man bare lidt rundt på det. Sådan arbejder man hele tiden på at forøge hastigheden. Sikker hitsejr, hit nummer 18 til Patrick Bæk. Hit nummer 19, rød Mikkel Nielsen, blå Rasmus Højmark, hvid Mikkel Kloster og gul Josiah Køjen. Og nu har Bente og jeg efterhånden lavet film i 3 år, næsten, for så vidt angår Speedway, og da vi begyndte at ane intet om det der med setup, efterhånden har jeg begyndt at få en fornemmelse af, hvad det handler om. Og jeg er da nødt til at sige, altså, at det er bestemt ikke uden betydning, hvad man gør. Fordi det har jo virkelig noget at gøre med altså, hastighedsforøgelse, hvis man finder det rigtige sted at anbringe de forskellige justeringer. Der er jo for eksempel sådan noget som tandhjulene. Det spiller en enorm stor rolle. Og så er der jo tænding, og sådan er der flere. Der er lufttryk i dækken, og jamen, det er helt utroligt, alle de ting, man kan stille på. Men hit nummer 19, det blev en hitsejr til Rasmus Højmark i blå, hvid Mikkel Kloster anden plads og gul Josiah Køjen på tredjepladsen og rød Mikkel Nielsen på fjerdepladsen. Hit nummer 20, Magnus Jensen i rød, blå Henrik Lorentzen og gul Claus Reinsberg. Og det er jo et par rigtig stærke kort, der er kommet på banen her, det er rød Magnus Jensen, blå Henrik Lorentzen og gul Claus Reinsberg. Og de vil jo alle tre vinde, og jeg garanterer jer for, de kæmper med alt, hvad de har i sig, for at se, hvem det er, der har det bedste kort på hånden. Lige nu og lige her, der er det i rød Magnus Jensen. Og så er det Henrik Lorentzen, men tro mig, det er bestemt ikke med Henrik Lorentzens gode vilje, at han ligger der. Men prøv så lige at se Magnus Jensen. Han har altså lige en lille bitte smule mere kraft i maskinen, så han kan altså afvise Henrik Lorentzen, mens Claus Steinberg desværre stadigvæk ligger på tredjepladsen. Men der har vi måske en lille indikator på, at det der med setup, det kan spille en rolle. For måske har Magnus Jensen fundet et setup, der lige netop var det, der kunne matche Henrik Lorentzen. Det er ikke godt at vide, men det kunne det være. Så bliver der delt en buket blomster ud til det vindende hold. Og ja, det er jo, som det kan ses, Holsted, der fik 51 point. Fjeldsted, de fik 29, og Vojens, de fik 21. Og Esbjerg, de fik 19 point. Men tillykke, Holsted, for den flotte sejr. Den har jærlig redeligt fortjent. Og det er jo så slut på den her match ned fra Grandly Speedway Arena lørdag den 25. maj 2019. Kan I alle sammen have en fortsat god dag, og frem for alt på gensyn en anden god gang. Hej hej!